så bliver det tid til endnu en ridedressur med os. Den her gang rider vi bidlæsdressur, og det er kun anden gang, vi rider bidlæsdressur. Så det er lidt spændende at se, hvad det er, der kommer ud af træningen i dag. Når jeg rider dressur, og især når jeg rider bidløst, så fokuserer jeg meget på, hvordan Atom han går. Og Atom han har lidt svært ved skuldrene nogle gange, så det jeg kommer til at fokusere på dagens træning, det er at få ham til at gå i balance, gå i rammen, og have skuldrene der, hvor jeg gerne vil have dem. Når jeg justerer på hans skulder, så bruger jeg min pisk som hjælp til lige at give ham en lille, ikke et dask, men lige sådan støtte ham op på skulderen, så han ligesom ved, at han lige skal løfte den lidt mere. Og så bruger jeg også tøjlerne til det. Og der kan I se, der var skulderen ikke lige helt med. Jeg kan ikke helt for kvaliteten, for jeg kan fandme næsten ikke se noget. Det er helt i orden. Og så bruger jeg lige tøjlen og pisken til ligesom at lige huske ham på, at han skal bruge den. Og så kommer han egentlig faktisk ned og går i rammen igen. Han går lækkert der. Ja. Så lige det der med skulderen, den går lige ud i gang imellem. Ja. Så er det lige går fast. Så er det sådan, bare. Ah, det er faktisk rarere at gå med den derinde. Her rider jeg nogle værsæder på ham. Det er meget, meget lidt værsæder, jeg rider på ham. Og det gør jeg ligesom for at løsne ham lidt op. Og så er det en god træning til også at få justeret skuldrene. Og ligesom få varmet op, så dem bruger jeg rigtig meget også, når jeg skridter varm. Det var svært. Og det er vigtigt, at jeg husker at give efter, når jeg tager i tøjlen, så husker jeg at give efter, så snart jeg kan mærke, at Tom han giver efter. For hvis jeg ikke gør det, så finder han ikke ud af, at det er rigtigt, det han har gjort. Jeg har også en fornemmelse af, at du synes, det er sjovere at redde dressur på den her måde. Ja. Der kan man bare se, at han virkelig går lækkert. Han bruger sig selv rigtigt og har hovedet i den rigtige holdning. Ja, ja. Men det er det der med, at jeg bruger tøjlen til skulderen, der var den igen. Ja. Og så husker jeg altid at kigge der, hvor jeg skal ride hen. For når jeg kigger, hvor jeg skal ride hen, drejer jeg automatisk hele min krop. Og så drejer jeg ham med min krop. Og det er også en super god øvelse. For hvis man så en dag vil ud og ride noget på Deo, så er det en mega god øvelse, at hesten allerede ved, at den skal dreje for kroppen. For så bliver det lige pludselig meget nemmere, når man skal ride på Deo. Det var en god trav. Det var mega flot trav. Lækker trav. Mega lækker. Han er også en helt anden, føler jeg. Han går bare mere stabilt på hovedet. Nu skal vi se, fordi når jeg så samler ham op nu, ja. Så går han fast gang. Ja. Atom han har lidt svært ved skridten, og så snart jeg samler tøjlerne op, og han ved, at han skal frem, så bliver han simpelthen så ivrig, så han kommer til at gå næsten pas gang. Så derfor er det vigtigt, at jeg sidder og slapper af. Trækker vejret helt ned i maven, og egentlig lader ham lidt gå, uden at forstyrre ham alt for meget. Man kan virkelig se, at han stresser lidt. Og så prøver jeg bare at ligesom følge hans bevægelser, så jeg sætter mig dybt i sadlen, for ligesom at invitere ham til at gå afslappet igen. Og der kommer han faktisk lidt mere afslappet, så stresser han lige en lille smule mere. Og der går han faktisk super fint, og så i og med, at jeg kan mærke, at han er afslappet, og der vil jeg gerne have ham, så beder jeg ham så om at gå frem i trav. Han sætter så ikke op, fordi at han ved, at han snart skal til at galopere, og så vil han rigtig gerne fremad. Og der lærer jeg ham egentlig bare at sætte i galop, og så lige så stille lave en overgang igen. Og så kan man se på ham, at nu synes han, at han, det er lidt sjovere. Nu sætter han lidt mere fart på, så her er det vigtigt, at jeg husker min halve parader, sådan at jeg ikke bare lader ham ligesom blive død og sådan få alt for meget, hvor han bare falder sådan fremad. Når jeg starter med at galopere, så starter jeg altid med at tage en runde i let sæde. Og det gør jeg for ligesom at få ham til at finde den her lækre galop med opadgående galop. Og så kan jeg sætte mig ned i sadlen derefter. Og jeg kan altid mærke, at når jeg har sat mig op i let sæde først, så får han en meget lækre og blødere galop, når jeg så sætter mig ned. Så det er rigtig vigtigt, at jeg husker at gøre det, for ligesom at give ham plads i ryggen her, lige når han kommer i galop.
For ellers så kan han godt komme ned og så lave lidt sådan gakket galop, i stedet for ligesom at lave sådan en galop, der virkelig er rund og fyldig. Og her kan man godt se, at Atom han kan godt lide, når han får lov til bare at tage hovedet helt ned. Og det får han altid lov til. Til sidst så tager jeg altid en runde, både galop og trav, for ligesom at få ham til at strække sig mere ud. Jeg tror, det bliver fordi, det støver sådan. Nej, det gør han altid. Ja. Her fokuserer jeg også på, at han skal bære sig selv. Jeg tror, han havde lidt svært ved at galopere den her dag. Og når jeg mener, at han havde svært ved det, så er det fordi, han havde svært ved at bære sig selv. Han drejer hovedet lidt ud af, og så bruger jeg egentlig tøjlen og pisken for ligesom at få ham til at løfte på indvendige skuldre. Og der kan man mærke, at der fik han en rigtig lækker bæring på sig igen. Så det er egentlig det, jeg fokuserer på, når jeg galopperer her, det er at få ham til at løfte sig selv, sådan at jeg ikke skal sidde med alt bæring og løftning ude i mine tøjler. For det første, så er det hårdt for Atom, og det er faktisk overhovedet ikke særlig rart for nogen af os, at jeg skal sidde og løfte 10 kilo ud foran. Ja. Nogen kan måske. For nogen kan det godt ligne som om, at jeg ikke kan få Atom til bidet. Og hvorfor han går med hovedet sådan fremad, i stedet for at gå med hovedet nedad. Og ligesom at have den der lige linje omkring, lige linje i forhold til, om han går i lod eller ej. Men når jeg rider dressur, så fokuserer jeg ikke så meget på, om han går lige for den der lodlinje. Og det gør jeg, fordi at når han går derinde, så er det ikke fordi, at han går korrekt nødvendigvis. Bare fordi hesten går med hovedet derinde, så er det ikke ensudt med, at den bruger kroppen rigtigt. Så jeg kan godt lide, når han går med hovedet foran løjet, og han går med hovedet lige ud i forhold til, hvordan han ligesom har kroppen. Her er han også lidt svær i skridten, og man kan se, at han ligesom går med hovedet sådan lidt op for at kompensere. Og her bruger jeg en værsad for ligesom at få ham til at slappe af, tænke på noget andet, så han bliver klar og afslappet igen. Så kommer han faktisk ind i en okay skridt, han går stadig lidt kort langt på bagbenene, og han stresser også lidt. Det er som om, hans forben ikke helt kan følge med. Og der fik han en dejlig afslappet skridt, så der vælger jeg så også sætte ham i et galop. Ligesom på anden volde, så starter jeg altid med at ride letsæde hele vejen rundt, for ligesom at give ham muligheden for at få den her bløde galop. Og i og med, at jeg slet ikke er stævnrytter og går ind for det der med, at hesten den skal pakkes fuldstændig sammen, så synes jeg egentlig, ikke lige når han tager hovedet op, men så synes jeg faktisk, at det er meget federe at ride på en hest, der har hovedet lidt opad, i stedet for, at den skal pakkes med mulen ind mod brystet. Fordi det er ikke sådan med, at hesten bruger så korrekt. Så her, hvor Atom går nu, der synes jeg egentlig, at han går super fint med hovedet. Man kan godt se, at I slet ikke bøvler lige så meget her. Ja. Han bærer sig selv på en anden måde. Ja. Mere fokus på det. Og der fokuserer jeg mere på, hvordan det føles, når jeg sidder på Atom, i stedet for, hvordan det ser ud. Og der går han faktisk super godt med hovedet, og jeg kan meget bedre lide at ride efter følelsen, i stedet for, hvordan det ser ud. Fordi så får man en meget fed ridetur, og det er federe for hesten. Ja. Her bruger jeg udvendig tøjler og udvendig pisk for ligesom at lægge en støtte, og jeg lader den bare ligge på hans skulder. Det er ikke sådan, at jeg slår ham overhovedet, men jeg lader den ligge som sådan en barriere, for at han ikke skal skyde skulderen ud af, når jeg rider hen over midten.
Oj. Ja, men han kom fik hurtigt på plads igen. Nå. Så man får altid en mere sådan bouncy trav, når jeg har galopperet. Ja, det var fint. Ja, det er fint. Det var godt. Ja, flot. Det er fint. Og der åbner jeg ligesom op på indvendigt tøj for at give ham plads til at ride over midten under skudskuldrene. Jeg får også en mega fed trav. Og der som man går med hovedet der, der kan jeg virkelig godt lide placeringen på hovedet. For man kan se, at han har ligesom den der sådan fede runding igennem hele kroppen, helt fra haleruden til pandelokken. Og man kan se, at Tom, han synes, det er meget federe, og følelsen på ham, det er bare så lækkert. Jeg har en hest, der bouncer i traven. Der er plads til at løfte ryggen og løfte bagbenene. Kom ind under, og hovedet går lige præcis der, hvor det skal. Det går foran låget, og det går ikke, han har ikke mulighed ind mod brystet. Og når de går derinde, så lukker man ligesom lidt af. Jeg synes, det her det er det fedeste ved at ride dressur på den måde, som jeg rider dressur på. Det er, at man får bare en mega fed følelse, i stedet for at hele tiden gå efter, hvordan hovedet er placeret. For det er ikke det, der er vigtigt, når man rider. Og det er blevet lidt sådan misforstået, at det er sådan, det skal se ud, når man rider. Fordi typisk så er det ikke sådan, at det føles særlig godt, når man rider på den måde. Jeg vil egentlig gerne være med til at vise, at den her måde, synes jeg, er meget federe at ride på. Og det er det, jeg fokuserer på, når jeg rider. Efter galoppen er det tydeligt at se, at han har en meget bedre balance. Han har mere styr på hans skuldre. Så nu er det meget små justeringer, jeg skal lave her rundt i volterne. For ligesom at sørge for, at han ikke falder ind på indvendige skuldre. Og jeg ligesom løfter ham op. For at han ligesom kommer med rundt i rundingen. Men det er tydeligt at se, hvor stor en forskel det gør, at jeg lige har galopperet på ham. Så får han en helt anden trav efterfølgende. Fucking lækker hest, altså. Ja. Meget. Og så nyder vi lige turen. Det var lidt fint. Og så skal vi lige have en godbid, fordi jeg synes, taget betragtning af, at det her det er vores anden træning nogensinde bidløs, så har han gjort det mega godt. Og det var hårdt. Er det hårdt, Basse? Og vi har svedt. Ja, er det hårdt? Ja. Er det hårdt? Og til folk, der spørger, hvad det er, jeg rider bidløs med, så er det simpelthen bare vores Mikkelum-grænse. Og her, det er den bid, jeg normalt sidder i. Og den fjerner jeg, og så sætter jeg simpelthen bare tøjlen fast i næsebåndet. Så det er en nem hurtig løsning, hvis man har en Mikkelum tøj-transe. Og det er også en af de mildeste former for bidløs, man kan ride. Så jeg er meget stolt af Tom i dag. Det var godt. Tak fordi I så med. Jeg håber, at det har været lærerigt. Og se, hvordan vi træner uden bid i dressuren. Det var... Vi er stadig meget nye i det, men jeg synes virkelig, at Tom han formår at gå super fint og reagere på mine signaler. Der er lige nogle ting, vi skal træne med, men sådan er det jo altid. Så tusind tak fordi I så med. Hvis I vil se flere videoer på min kanal, så husk at like og abonnere. Og ellers ses vi bare i min næste video. Hej hej!